Hej alle sammen. Og velkommen til den her video. I dag har jeg Anna med. Maja. Og hende kender I ikke. Hun har ikke rigtig været med i nogle af mine videoer. Skråstreg, jeg har ikke lavet nogen videoer. Men ja. Jeg med. Vi vil nu lave en No Mirror Challenge. Makeup Challenge. Makeup challenge. Ja. Som I kan se, har vi ingen makeup på. Så let's get started. Ja. Så. Vi vil nu starte med den her flotte makeup kasse her. Ja. Den der creme skal vi ikke bruge. Ja, nu har vi fundet kassen frem, og så ses vi i næste klip. Undskyld, vi ikke rigtig fik filmet det, men vi fik ikke filmet det. Vi kunne ikke ramme knappen, desværre. Men det her, det er vores... også. Ej, hvor er jeg lækker alligevel. Ej. Nå, men det var så alt for den her video. Jeg ved godt, den ikke var så lang, men... Okay, jeg ser ret gul ud. Du er gul. Men husk at like, abonnere, subscribe, kommentere. Abonnere og subscribe til ja, det samme. I ved, hvad jeg mener. Abonnere, subscribe. Det er det samme. Abonner. Like, kommenter, Abonner. Ja. Og så må I gerne kommentere nogle forslag til vores næste video, eller min næste video. Og så må I også godt skrive Anna i kommentaren dernede, hvis der I synes, Anna skal være med i nogle flere videoer. Så hej. Men desværre, jeg kan ikke være med sådan efter sommerferien, fordi jeg skal flytte. Ja, men jeg kommer tilbage. Ja. Hej. Hej.